Hej, jeg hedder Anne, og jeg er Claus' mor. I vil gerne prøve at lave noget creme, så nu fortæller jeg lige lidt tips og tricks til, hvordan I kan gøre. Man har en fedtfase, og jeg har puttet jeres fedtfase her ned i den her, og den skal over i en gryde. Så er der en vandfase, som jeg har puttet her i, og den skal over i den anden gryde. I vandfasen, der mangler der noget vand, og det kan I selv lave ved at koge det, og så bare hælde det igennem en tragt her. Når I koger det, så skal I lige huske, at der skal både være vand til selve cremen, og så til koldrøringsfasen bagefter. Når I så har kogt det, så skal I veje tingene sådan ret nøjagtigt af. Og især vandet, fordi hvis der kommer for meget vand, enten i cremen eller i koldrøringsvandet der, så kan det blive meget tyndt, det der creme der. Og det er lidt mere lækkert, når det er sådan lidt tykt i det. Så når I skal, jeg har lige min huskeseddel her, så er der, når I varmer det op, så skal det være 64 grader cirka. Det er bare vigtigt, at de har samme temperatur. Og når I varmer fedtfasen op, så gælder det altså om at varme den forsigtigt op, og lige så snart alt det her det begynder at smelte, så er den omkring 60 grader. Så lynhurtigt så kommer man op på 80 grader, og så skal man stå og køle det af bagefter og sådan noget. Det tager lang tid. Så hold øje med den. Og så når I har de to faser, så hælder I forsigtigt fedtfasen over i vandfasen og pisker imens. Og jeg er startet på at lave min egen creme her, så derfor så kan jeg ikke hælde det sammen nu. Men jeg har hældt fedtfasen over i vandfasen, og det gør man ved at hælde sådan en tynd stråle, og så pisker man imens. Og pisker, der mener jeg sådan her. Ikke noget med at piske en masse creme ind, eller en masse luft ind i cremen. Og så når man har pisket det hele sammen, så bliver man ved med at røre, eller piske forsigtigt i cremen. Og så kan man lige tage sådan en dråbe op på hånden og smøre den ud, for at se om der er klumper i. Hvis der er klumper i, så varmer I det op til 60 grader igen, og så køler I det af. Så forsvinder de der klumper der. Jeg tror ikke, der kommer klumper i, men... og så når I er færdige, og cremen den er sådan kølet af, den har bundet sig sammen, og så er den kølet af, så skal der koldt vand i, og I hælder, det er det man kalder koldrøringsfasen, der hælder man en sjat vand i, og så rører man i det, og nu skal vi lige se om vi kan få, se så lægger der sig sådan en sjat vand oven på cremen her. Og den rører man så bare ud, sådan så det bliver sammenhængende igen. Og så, så efterhånden, så er der jo, så bliver alt det der vand der, det bliver integreret i cremen. Og så når der er en lille smule tilbage i det der koldrøringsvand der, så skal I prøve at vente med at hælde det hele i, fordi at, så kan I bedre sådan finde ud af, om I synes, at konsistensen passer. Til allersidst, hvis I har lyst, så kan I komme det her parfume eller duft i. Det er ligesom det, der er i Altea bolcher, altså bergamotteolie. Man kan også lade være med at komme noget parfume i eller duft i. Man kan også, hvis man har en yndlingsparfume, så kan man komme den i. Men der vil jeg anbefale, at I først kommer cremen over i bøtter, og så bagefter hælder noget parfume i, fordi hvis det nu ikke er særlig fedt, så har man ikke ødelagt hele portionen. Når I så skal have cremen over på bøtter, så er det en god idé at putte det ned i en pose, og så bagefter trykke cremen sådan ud i de der bøtter der. Så det er bare det, og rigtig god fornøjelse.